at jeg har fået lov at købe den der sliksten af min mor, så vi går ind og køber den, hvis man siger det sådan, henter den i Land og Fritid. Så vi kan bare have ind og ind nu. Så ja. Mor, kan vi ikke også købe sådan en, der hænger i hendes boks, og så tage en af dem dernede? Kan vi ikke også godt købe sådan en, der hænger i hendes boks? Hvad var det lige, jeg havde sagt til dig, Emilie? Det var bare et spørgsmål. Så ja, jeg får lov at købe den her. Så ja. Skal vi lige se. Ja, det gør du bare. Nej, det gør jeg ikke, tror jeg. Hvad er det her? Ja. Okay, hvad for en synes vi skal tage? Skal vi tage mint? Eller pineapple? Eller mango? Jeg kunne godt lidt finde på at købe en sådan der med til. Og så købe den der. Ja, altså, vi har fået det. Så. Jeg tager bare 2. Vi tager den. Kassen. Hvad har vi derude? Fordi de bruger meget til højt. Så er der de der 3 med Apple. Jeg har fået lov at købe den her. Jeg gør lige sådan der. Men ja. Jeg håber, jeg kan købe den der også. Det kommer ikke til at stå. Den koster 400. Men jeg kan købe sådan en der. Den koster kun 69. Den koster kun 39. Så. Men ja. Men ja. Reklame for Land og Fritid. Jeg var på en af indhegn. Ja. Sportsspilleren bliver forstået her. Har I ikke nogen mindre hønnet? Jeg tager den her i stedet, fordi den anden var kun i stykker. Jeg ved bare ikke, hvad det her det er. Mærkeligt. Og jeg prøver sådan en der. Magic Bust. Sådan en god Magic Bust. Fise der. Den koster det samme. Den var dyrere. Den koster 59. Den koster 65. Og den her, den er større. Den her ting. Jeg fandt den der cheese, og så fandt jeg bare lige sådan her hurtigt. Men jeg kom til at tænke på, den der, det er sådan en, der Ida har. Men den koster altså 400. Men den her, den er til gengæld meget billigere. Den koster 299. Ja, okay.
Okay, vi valgte Jeg så kan i ikke stedet, finde den. i stedet for at vi valgte den der, så valgte vi den her til hende. Så vi køber den her. Men det skal vi da også først gøre i morgen, ikke? Ja, vi fik købt den her til hende. Så ja. Smid bare ud. God dag. Så ja, vi fik købt den her i Lavens Fritid, og det her det var bare sådan en mini-vlog på 5 minutter, måske 6, det ved jeg ikke. Men i hvert fald sådan en her købte vi til hende, og den er mod fluer, så ja, i stedet for den anden. Men den her, den er også